Helene, som I nok ved. For næsten et år siden, der vågnede jeg op en dag og tænkte, hvorfor går jeg egentlig med BH? Når jeg kiggede ned af mig selv, så kunne jeg ikke rigtig genkende det billede. Det stemte ikke overens med mit selvbillede af, hvad jeg var for en kvinde. Hvordan mine bryster var skubbet op og sammen. Fordi at jeg tænkte, sådan ser jeg jo faktisk slet ikke ud. Der skete virkelig mange spændende ting i den der BH-fri måned, jeg havde. Og nu er det jo så næsten blevet et år. Selvom min intention til at starte med, det var, at det skulle være en måned. Der skete, det kunne jeg næsten snakke om et år. Fordi at hver dag, så tvinger jeg stadig mig selv til at skulle forholde mig til, hvorfor gør jeg det ikke? Jeg kan fortælle dig rigtig mange fordele ved det. Jeg har for det første ikke spændingshovedpine mere, fordi jeg ikke har de her stropper, der hele tiden sidder. Min BH-dele på ryggen er væk. Men det er sådan de fysiske ting i det. Det psykiske i det, synes jeg, er meget større. Meget større selvaccept. Og den har været tiltrængt, tror jeg. Fordi siden jeg var 18, så har jeg troet, at jeg skulle have nogle andre bryster. Min veninde husker mig på for nyligt, at jeg selv havde snakket om på et tidspunkt, at jeg ville have silikonebryster. Det vil jeg bestemt ikke mere. Jeg er faktisk både glad for og stolt af mine bryster. Jeg kan godt lide, at de skifter sådan, ikke konsistens, men at de er foranderlige, altså i forhold til min cyklus, og jeg kan godt lide, at jeg har det okay med, at de er slatne en gang med dem. Det ville jeg ikke have haft for et år siden. Så havde jeg stået og hævet mig selv i dem, mine teposer. Men sådan har jeg det bestemt ikke i dag. Jeg synes, at jeg har nogle helt vildt fantastiske bryster. Jeg håber, at de her små videoblogs vil give dig lidt at tænke over, hvordan dit forhold til dine bryster er. Eller din krop generelt. Jeg tog brysterne. Hvis du tager fødderne eller maven, så hopper jeg gerne med. Men tak fordi I lyttede med. Hej.